rigtig glad for, at jeg må få lov at komme her i aften og slutte min lille performance med vores hestetrup fra Cirkus Nemo. En hestetrup, som har sejret over hele Europa, som jeg har vundet priser med i løbet af vinteren. Den gyldne klovn i Monaco og gyldne bjørn i Ungarn. Og her kommer de, mine damer og herrer, i et dressurnummer, som jeg tror vil chokere de fleste. Fri dressur, Cirkus Nemos hestetrup. Værsgo, kom ind! Smid! Og I løber ind. Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Bevind af den, bevind af den. Bevind af den. Bevind af den. Lige i den lidt, løb på siden. Den lille med sidst, og stop, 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 stop. Og I vender rundt, løb hen til siden. Og kom herop mod mig, kom op på mig. Kom op på mig, ikke for hurtigt. Tag det roligt, tag det roligt, tag det roligt. Tag det roligt. Og du bider den lidt, og den lille løber først, og den lille løber først, og den store bagefter. Sådan der. Der stiger han, mine damer og herrer. Det her, det er hvordan ser det ud, det her. Kom så. Vend den en gang til. Tag en tur til, tag en tur til. Den store først, næste lige efter. Skrå over, og ret ud den anden side, ret ud den anden side. Stop, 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 stop. Lad os, hvor vi spiser, lad os, hvor vi spiser. Godt, og er stadig igen. Det her, vi kører rigtig godt. Og roligt, de to små går sidst, og den store går sidst. Den store kommer op på siden, og kom alle tre i række. Alle tre på ræd og række. Roligt nu. Slap af foran sponsorerne. Slap af. Og lige, prøv at bide hinanden lidt. Bid bare lidt hinanden. Spark lidt. Spark store. Og så stille. Op på den. Kom op til mig. Og løb forbi mig. Så. Det er helt vildt det her. Mine damer og herrer, det sidste stunt, det hedder, at vi står helt stille dernede, midt for. Alle lader som om vi spiser, alle tre lader som om vi spiser. Ryst på hovedet, lille. Gå, vend rundt, vend venstre rundt, gå efter en anden lille i midten. Stå helt stille. Lad os sammen, mine damer og herrer! Det er det! Og jeg siger det på disse vegne. Jeg vil nu sige, at vi viser de største nummer af disse heste. Jeg forlader dem bare, og de finder selv ud. Det er der ikke nogen, der har set før. Så vel med jer, bare løb, og du løber også. Tak for jer! Ja, tak til ponyerne der. Det var Katrine Mindes Showman. Det var Katrine Mindes Kind of Touch. Og det var Katrine Mindes End of Story. Og så får vi jo så se, hvornår vi får dem indfanget nu, der vores meget dygtige ekspert har forladt os. Så kan det da godt ske, det kommer til at tage et øjeblik at få disse små heste indfanget igen. Men der er stadigvæk et rigtig stort højdepunkt. I kan glæde jer til, når og hvis vi får de her små ponyer fanget ind. Jeg kan ikke garantere, at det bliver før midnat. Og så alligevel. Det lykkes at få de søde ponyer fanget ind. Ja, nu må jeg udstrække. Og så kan I godt sætte jer tilbage.